4 af de mest almindelige fugle på AGS er bogfinken, musvitten, skovspurven, og solsorten. I det levende hegn, der indkranser AGS, finder vi levestedet for bogfinken. Bogfinken lever af insekter og frø, og er en af de mest almindelige fugle, vi finder i Danmark. Ved bogfinken har hannen og hunnen forskellige fjerdrag. Hannen kendes på dens rødbrune krop, blågrå hoved og hvide vingebånd, mens hunnen derimod kan kendes på dens mere olivengrå farve. Fælles for dem begge er dog, at de når en størrelse på 15 cm i højden. Den bygger rede næsten alle steder, hvor der er spredte træer, men den yngler ikke i tæt skov. Den vil helst være i bøgetræer og buske, hvilket gør AGS til et ideelt sted for bogfinken. Musvitten er en mejsefugl og en af de største slagsen i Danmark. Et sted som AGS er et godt levested for musvitten, fordi musvitten foretrækker løvskov, hvor den kan leve af bog. Den kan genkendes på sit sorte hoved med hvide kinder og på sit gule bryst med en bred sort stribe. Musvitten kan blive op til 14 cm lang. Udover musvitten ruer i skoven, kan det ofte ske, at man støder på dens reder i murhuller og i tagkanten. Ser man reden udenfra, bliver man mærke i de mange smågrene, der er flettet tæt sammen til en rede. På skolens grønne områder støder vi også på skovspurven. Skovspurven er en fugl, man ofte støder på i parker og anlæg, og den kan ses hele året rundt og kan kendes på den sorte plet på den hvide kind samt på den brune hovedtop. De to køn kan ikke skelnes mellem hinanden, men til gengæld kan de nemt forveksles med gråspurvehannen. Den er dog lidt mindre end gråspurven med en længde på 14 cm. Skovspurven lever af frø, insekter og edderkopper, og ellers optræder den også ofte på foderbrættet. Ligesom musvitten bygger skovspurven sine reder i skovhuller og tagkanter, og minder der også om musvitreden. Solsorten er den fugl, man ser oftest på AGS. Den lever generelt i parker og villakvarterer. Man kender hannen på den sorte krop og gule næb, mens hun har en helt mørkebrun farve. Solsorten kan blive op til 29 cm lang og søger mest efter føde på jorden. Og vi ser derfor tit solsorten på skolens store græsarealer. Her er det regnorme, snegle og insekter, som den søger efter. Og om vinteren spiser den æbler og bær. Den bygger sin rede i buske og træer, men det ses også, at den har rede under tagudhængene. Som vi kan se, er det ikke altid let at få øje på fuglene. Derfor er det heldigt, at de forskellige arter har hver deres fuglesang, som vi kan analysere og derudfra finde ud af, hvilke fuglearter vi har på AGS. Når man laver en sådan sanganalyse, går man ind og kigger på fuglesangens tempo, klang, styrke og sanglængde. For eksempel skulle vi ikke tæt på træerne, før bogfinkens karakteristiske sang falder sig i ører. Når man lytter til bogfinkens sang, er der mange, der oversætter den til ramsen. Det kan jeg sige lige så tit det skal være. Derudover har bogfinken også et ret hård klang med et middelt tempo og en kraftig styrke. Sanglængden varierer fra 2 til 3 sekunder. Her kan I høre bogfinkens sang. Et andet eksempel er skovspurvens sang. Sangen er et løst opbygget kvidren, ofte sunget i kor. Den har en dyb tonehøjde. Sanglængden er uendelig. Den synger bare i en lang strofe. Tempoet er langsomt, men styrken er middel. Den har en hæs, men skarp klang. Her kan I høre skovspurvens sang. Disse 4 fugle, vi har beskæftiget os med i klippet, kan alle opleves, hvis man går en tur rundt på skolens grønne arealer. Vi har nu også gjort vores til, at skolen får et endnu mere mangfoldigt fugleliv ved at opsætte en fuglekasse, som forhåbentlig bliver beboet meget snart.